Skal du gå med mig? Det er sådan mega fedt. Nej, det gider jeg altså ikke. Ej, kom nu, de har nogle mega, altså det er sådan mega fedt, altså koncept. Skal vi så ikke spørge Mia og Natasha? Jo, men de står også lige herovre, vi kan gå over og spørge dem. Vi kommer over og se de nye omhus sammen med Mia og jeg. Kom nu, det er altså mega fedt. Det, de har sådan en mega fedt koncept. Kom, nu skal vi afsted. Kom, Pia. Kom så, vi skal afsted. Ej, jeg glæder mig så meget til, at I skal se det. Det bliver så fedt, jeg glæder mig så meget. Ej, fuck, det er ikke færdigt. Det er virkelig fedt af.